elsker dig. Ronny. Og jeg ved, du elsker mig. Vi skal ind til Randers. Den har, Søren har de lysrøde. Kan du fokusere mit skæg? Ja. 1,6. Det er nasty. Det er nasty. Ja, det er det sgu nasty. Det er lækker skæg, jeg har. Det er mit fulde skæg. Ronny, han bliver ruineret ved det her, det ved jeg. Hold nu kæft. Du har kun 6,2 nu, Du og skal i hvert fald ikke du arbejde skal i en hele bank. vejen rundt. Det skal du ikke. Har du kun 6,2? Ja, bare vent til I alle sammen lige kommer derhen. Vi er suge ned i mine biler der. Ja, det her. Hotel. Give me money, give me money. Kom så. Sandskort. Det får du ikke. Får det ikke. Der er ikke dækning på det kort, der er. Ammer. 200.000. Der er ikke nogen, der holder øje med hende der. Jeg kan godt forstå, at det er hende, der vinder hver gang. Jamen hun taster til bare en helt lang tale. Nej, jeg gør ej. Så ryger hendes egen kortlægning af mellem plus 10. Er det ikke? Nej, hvad laver I ved min hus, mand? Der var lige en orkan. Så er det Ronny, ikke? Det er god investering, den der London der. Ja. Så. Der er sgu gang i filtet. Jeg skal nok holde øje med dit. Ja, må du gøre det. Okay,